Hvad tror I, det er dernede? Skal vi se? Så har vi fået ting og sager fra Proshop. Ja. Hvad tror du, det er dernede, hvad det er? Hvad tror du, det er dernede? Nøj. Nøj. Nøj, det er spændende. Nøj. Dækken til dig, Kongio. Åh, det var godt. Ej, hvor dejligt hundefoder. Mobilitetsopor. Og godbiler. Training bites. Og nogle flere training bites. Og dejlige tykkeben. Ej, hvor pizza.